Jeg tror, at far og Benjamin, de er i de der træstammer. Nej, det var ikke dem, vi havde der. Hvad så, Nikolaj? Tror du, far og Benjamin, de kommer ned i den der lige om lidt? Ja, nu må vi se. Jeg synes, det ser meget farligt ud. Ja. Nu må vi se. Er det dem, vi har der måske? Nej. Ja.